Kan alle jer hjemme i Danmark. I dag der skal vi på tur til Mae Hong Son, og jeg vil gerne lige vise jer, hvorfor det er, vi har brug for en bil. Som I kan se her på billedet, så bruger vi på den her tur H-Cares gamle van, fordi motoren er noget større og kan bedre klare alle bjergene og alle svingene. Vi skal jo køre 1800 bjergsving for at komme over til Mae Hong Son. Og det her det er den bil, vi har lånt, og som I kan se, så er det en lille Toyota, og den kan bare ikke klare det, den skal, når vi skal ud på de her bjerge. Så nu kommer der lige lidt bjergsvingsbilleder, så I forstår lidt af, hvad det er, der foregår, når vi kører. We're going up there, honey. That is crazy. Wow. Vi skal op på den vej. Den er nærmest styrtet helt sammen. Hold nu op. Det er bare sunket her. Det er en halv vej, der er væk. Det er spejlglat lige nu, og vi kører i første gear, uden at røre speederen. Det hele går simpelthen så langsomt, og det går bare nedad. Nu er vi så kommet til Mae Hong Son. Jeg er lige ude at gå lidt, fordi resultatet af at køre så lang en tur, selvom vi bider den over og kun kører 3 timer ad gangen, så medfører det, at mine ben de ikke har det godt, og at min gigt i bækkenet faktisk er blevet rigtig slemt. Så jeg har lige brug for at bevæge mig lidt, for ellers kan jeg ikke holde til de dage, vi skal være her. Det beviser bare for os, at vi er nødt til at have en bil med god komfort, hvor vi sidder godt i, med god affjedring, så vi kan køre de her mange bjergsving og ture, for vi skulle gerne herud og tilbage igen. Mere end vi har gjort tidligere. Tak fordi at du vil være med, og du vil støtte os, og du vil give. Tak skal du have. Hej.